skal virkelig forestille dig det her som en skillevej. Du står ved den nu. Det er nu, du skal vælge, sagde terapeuten. En skillevej. Du har to muligheder herfra. Den ene vej kan føre til et relativt normalt liv. Jeg tænker faktisk, at det kan føre til et godt liv. Og det andet liv, spurgte jeg. Det andet liv er ikke noget liv. Du ødelægger dine relationer, dit kærlighedsliv, din økonomi. Din hverdag bliver et helvede af desperation og mangel og sygdom og lidelse. Det er et elendigt liv, sagde han. Hvad skal jeg gøre? Du skal forstå det her. Du skal vælge. Og så skal du leve med konsekvenserne af dit valg.